Mit navn det er Frederik Vesterborg, og jeg har lavet gymnastik i det meste af mit liv. Og gymnastik har altid været en del af mig og min identitet. Ja. Kæft, hvor er du stærk, Markus. Folk de tror, at det er stramme til koddragter og rytmedans. Det er det også nogle gange, men jeg synes også, at det kan rigtig mange andre ting. Vi skal den her ind mod. Hvad er det, du laver lige nu? Vi er i gang med at pakke redskab ud på Broholm Slot, og så skal vi til at springe. Vi er bare pisseklar til at få en fed sesh. Ja, Marie. For mig der er gymnastikken rigtig mange ting. Det er ikke bare en trikot og nogen, der står og danser. Men det kan kraftedeme også være sindssygt, og folk kan gå mok over de ting, man laver. Ja! Kom nu! Ja, Marie! Jeg får sindssygt meget adrenalin ud af gymnastikken. Det er pisse sjovt at dreje rundt op i luften, og når det bliver lidt farligt, og det så lykkes bagefter, så er det fucking fedt. Gør så. Ja! Vi er pakke sammen first location. Og så her lige lidt, så skal vi tilbage til Vejstrup. Så skal vi springe noget minitram. Det skal nok blive lige så ildt, som det lige har været. Hvad nu, Lukas? Vi er i gang med at stille op til vores minitram-session. Det er imellem de her træer, som du ser bag os. Og forhåbentlig få det rigtig sjovt. Jeg glæder mig virkelig meget. Der er masser af højde. God musik. Så for satan. Hvad laver vi nu, Marie? Vi springer minitrampolin. Underlaget er lidt hårdt, men der er stadig god gas på. Der er sket det, at der er kommet en gammel dame og sagt til os, at det er ikke så godt, vi springer her. Det er vi sådan set en lille smule ligeglade med, så vi springer lige 10 minutter mere. Er du dum eller dum? Status er, at vi er færdige med at skyde videoer nu. Det var sidste skud nu, og så nu skal vi væk. Og det har været en fucking fed dag. Hvis du skulle indramme det, du får ud af gymnastikken med 3 ord, hvad vil du så bruge? Adrenalin. Passion. Fart. Ja. Fællesskab. Ja, så holde mig fysisk i god form. Ja.
Ja, drengerøv. Pigerøv. Kom nu lidt. Hold da kæft, det var godt.